Hej, jeg hedder en dansk krone. Du kender mig sikkert. Det er slet ikke så let endda at være en krone, som mange måske skulle tro. Det er faktisk et meget hårdt job. For mig og mine mange kronevenner vil gerne bestille noget og ud og opleve en masse ting. Som regel rejser vi meget. Vi rejser fra hånd til hånd, fra sparebøsse til sparebøsse, fra kasseapparat til kasseapparat, og nogle gange bliver vi oven i købet vekslet om til vores storebror, en 5 krone, eller endnu flottere, og hvis der er mange af os, til en 10 krone. Når vi rigtig samarbejder, kan vi også blive omdannet til papir, men så skal der også være rigtig mange. Så hedder vi 20, 50 eller 100 kroner, for slet ikke at snakke om de gange, vi kan blive til 500 kroner, eller helt op til 1000 kroner. Det er faktisk det meste, en krone kan opnå. Lige bortset fra, når vi forklæder os til det, der hedder en check. Så er der ingen grænser for, hvor store vi kan blive. Men det sjoveste er, når vi holder karneval, og kan få lov til at blive klædt ud som kinesere, tyskere, svenskere eller amerikanere. Det kalder man valuta. Men som regel bliver vi altid klædt om i en bank, hvor vores kronetøj bliver opbevaret, mens vores udenlandske venner farer omkring i verden. Og de, som ikke bliver brugt, kommer hjem og bliver igen vekslet tilbage. Mit hjem hedder Privatbanken, og lige meget, hvor jeg har været på mine rejser, eller hvad jeg har været vekslet om til, havner jeg næsten altid der igen. Og det er jeg glad for. Specielt, når jeg kommer på det, der hedder en juniorkonto, for der har jeg en masse gode venner. Vil du høre om første gang, jeg oplevede det? Jeg var anbragt i en kuvert sammen med 4 andre af mine kronevenner, og var en fødselsdagsgave til en dreng, der hedder Søren. Vi blev taget ud af kuverten og anbragt i en sparebøsse. Inde i sparebøssen var der mørkt og kedeligt, og vi lå alle sammen og kiggede op mod den lyse revne, vi var kommet ind af, og længtes alle efter at komme ud igen og opleve noget mere. En dag skete det, at Sørens lille søster kom til at vælte sparebøssen, og bang, gik den i 1000 stykker. Der lå vi, alle vi kroner, 5'ere og 25 øre, og en enkelt 20-kroneseddel blandt alle skårene. Søren samlede os hurtigt op, og nu skete der noget spændende. Søren, der i mellemtiden havde fået en juniorkonto i Privatbanken, anbragte også mønter i den flotteste pengerutsjebane, man kan tænke sig. Den hedder en triller, og at blive anbragt i den er det sjoveste, en krone kan opleve. Søren puttede os mønter gennem en lille revne, og så trillede vi ned ad en bakke hele vejen til det hul, der passede nøjagtigt til vores størrelse. Hvor var det altså sjovt. Det kildede i maven. Så lå vi mønter efter størrelse, stablet oven på hinanden, og her var der ikke spor mørkt, som i den gamle sparebøsse. Næh, her var sjovt. Vi oplevede vores kammerater komme trillende ned til os. I kan tro, vi havde det sjovt. Og det havde Søren også. Men en dag var der ikke plads til flere mønter i hans triller. Og så gik Søren hen i Privatbanken for at aflevere os alle sammen. Søren sparede sammen til en ny cykel, og foruden de penge, han selv havde sparet sammen, betalte banken ham en slags huslejepenge, fordi vi kroner måtte bo der. Så det varede ikke så længe, før Søren havde penge nok til sin ny cykel. Det er altid dejligt at komme hjem i banken. Der bliver man sorteret, vasket og sat i ruller med dejligt rent papir omkring os. Men det varer dog ikke så længe. Så kommer jeg ud igen i den store verden, og det er faktisk det, jeg bedst kan lide. I kan tro, man oplever meget, når man er en krone. Men det allersjoveste, jeg ved, er, når jeg havner hos en dreng eller pige, der har en triller. Det har jeg prøvet mange gange, for der er mange børn, der har været i Privatbanken og har fået en juniorkonto, og selvfølgelig også en triller.